Der er brug for at elske, som aldrig i verden før. Kai Munk, pastoren Munk, sandhedens stemme, demokratikritikeren Munk, antiparlamentarikeren, nationalisten Munk, antidemokraten Munk, dramatikeren Munk, digteren Munk, faren Munk, ægtemanden Munk. Her er Kai Munk, martyren Munk med en syg dødslængsel. Mor, hvordan var far egentlig? Der er brug for at elske, som aldrig i verden.